Mit navn er Silas. Jeg er 21 år, og jeg læser på bæredygtig design. Vi skal starte på 4. semester nu, her på Aalborg Universitet. I starten af studietiden her på universitetet, så sker der en masse ting. Der er blandt andet studiestartsfesten, der er rusturen, som kommer, der er private fester, der er alt, hvad studentersamfundet arrangerer hernede. Der sker det hele taget rigtig meget i den første tid, og det kan godt være sådan lidt overvældende, men det er også virkelig sjovt. En af de populære events her på universitetet, det er Harbor Day, som er det her helt vildt sjove arrangement, hvor at forskellige grupper skal dyste om at komme hurtigst ned igennem slusen hernede i deres egen båd, som de selv har bygget. Det er altså vildt sjovt. Her på universitetet har vi vores studenterorganisation Studentersamfundet, som er til for at varetage vores interesser, og som derfor også er det sted, man går hen, hvis man gerne vil starte noget nyt. Hver onsdag er der kaffepletten hernede på universitetet. Det er et initiativ startet af studerende hernede, som simpelthen går ud på at levere en frisk kop kaffe og en kage til de studerende, når de er færdige med at være til undervisning. Man kan sidde og spille et spil, og typisk så er det en meget god måde at sådan se de andre uddannelser på, altså snakke med de mennesker, der går der og høre, hvad de laver i øjeblikket. Vi har nogle forskellige faciliteter her på universitetet. Vi har blandt andet vores værksted hernede, som er en super fed mulighed for at komme ned og udfolde sig lidt mere praktisk. Vi har blandt andet en laserskærer dernede, vi har en 3D-printer, vi har rigtig mange forskellige redskaber til rådighed, som man kan bruge faktisk mere eller mindre frit stillet. Hvis man godt kan lide aktiviteter og sådan det at røre sig og sådan nogle ting, så er der nogle forskellige muligheder heroppe. Vi har et fitnesscenter, som man kan komme og bruge, melde sig ind i. Der er en kajakklub hernede, som er rigtig fed, synes jeg, initiativ. Altså at man kan komme ud og prøve lidt kræfter med vandet derude. Desuden så kan man starte sin egen sportsklub. Altså hvis man har et eller andet, man brænder for, så kan man gå den vej. Der er blandt andet lige startet en fodboldklub herude, som jo er nogle drenge, der bare synes, at det kunne være fedt at spille noget bold. Udover den undervisning, vi har heroppe, så mødes vi som studerende også bare selvfølgelig i det fri i hverdagen. Altså vi er jo alle sammen rigtig gode venner. Så alt i alt glæder jeg til en fed oplevelse herude.